Jeg levede ikke på de farlige sletter i det varme Afrika, hvor jæger ligger på lur med deres bøsser. Nej, den boede i en fredelig by med røde tage og grå skodder. I byens zoologiske have havde den glade løve et hus helt for sig selv. Den havde også en legeplads med klipper og en voldgrav udenom. Og det hele lå midt i en flot park med blomsterbede og en musiktribune. Tidlig hver morgen kom dyrepasserens søn Peter forbi på vej til skole. Peter standsede hver morgen og sagde: "Godmorgen, glade løve." Hver eftermiddag kom skolelærer Jensen forbi på vej hjem. Og herr Jensen standsede og sagde: "Goddag, glade løve." Og hver aften rejste gamle fru Hansen sig fra bænken, hvor hun sad og strikkede. Og fru Hansen nikkede og sagde: "Farvel, glade løve." På sommersøndag marcherede byorkestret op på tribunen og spillede valser og polkaer. Og den glade løve lukkede øjnene og lyttede, for den elskede musik. Og alle holdt af den, og alle kom hen for at sige: "Goddag, glade løve." "Goddag, glade løve." "Goddag, glade løve." "Goddag, glade løve." Og for at forære den kød og andre lækkerier. Jo, det var bestemt en glad løve. En dejlig morgen opdagede den glade løve, at dyrepasseren havde glemt at lukke døren til løvehuset. Sagde den: "Det synes jeg ikke om. Enhver kan jo gå lige ind." "Nu vel," sagde den lige efter. "Måske skulle man gå en tur i byen og hilse på alle sine venner." "Ja, det kunne da være sjovt at besøge dem, der har besøgt mig." Og så gik den glade løve ud i parken og sagde goddag til de travle spurve. "Goddag, glade løve," svarede de travle spurve. "Goddag, min ven," sagde løven til det røde rappeæren, der sad på sin hale og gnavede på en valnød. "Goddag, glade løve," sagde det røde æren og gnavede videre. Så gik den glade løve ud i byen, og netop da den drejede om hjørnet til Brolæggerstræde, mødte den lærer Jensen. "Goddag," sagde løven, og nikkede høfligt, som løver plejer. Hylede lærer Jensen forskrækket, og faldt besvimet om på fortovet. "Det var da en skør måde at sige goddag på," sagde den glade løve. Og så vandrede den videre på sine store, bløde poter. Lidt længere hen ad gaden mødte den tre damer, som den kendte. "Goddag, damer," sagde den og lovrede med halen. Skreg de tre damer og løb bort, som om en trold var lige hælende på dem. "Jeg forstår ikke, hvad der gik af dem," sagde den glade løve. "De hilser da altid så pænt på mig i zoologisk have." I nærheden af grønthandlerens butik fik løven øje på gamle fru Hansen. "Goddag, fru," hilste den glade løve. Råbte fru Hansen og kylede sin taske med grøntsager lige i hovedet på løven. "Jamen, er folk i denne by, der splitter gale?" Løven hørte nu den muntre lyd af horn og trommer. Den drejede om det næste gadehjørne, og der kom byorkestret marcherende gennem gaden med en hale af folk efter sig. Men inden løven fik taget sig sammen til at sige goddag, druknede musikken i hylen og skrigen. Sikke en ballade!
Musikanter og folk tumlede rundt imellem hinanden og skjulede sig bag døre på caféer. Og snart lå hele gaden øde og stille hen. Løven satte sig ned og spekulerede. Jeg må formode, at det er sådan folk opfører sig, når de ikke er i zoologisk have, sagde han. Og så rejste den sig op og gik på ny ud for at lede efter en ven, som ikke ville besvime eller skrige eller løbe sin vej. Men den så kun folk, der stirrede ophidset efter den fra husenes vinduer og altaner. Men hvad var nu det for en mærkelig lyd? Og lyden blev højere og kom nærmere og nærmere. Det må være blæsten, sagde løven. Eller også er det måske aberne fra zoologisk have, der også er ude at gå en tur. Pludselig kom en rød brandbil farende ud fra en sidegade og standsede ikke ret langt fra løven. Og en stor politibil bakkede op på den anden side af den med bagdøren på vid gab. Løven satte sig straks ned, for den ville jo nødig gå glip af, hvad der nu skulle ske. Brandmændene hoppede ned fra brandbilen og bevægede sig langsomt. Meget langsomt hen mod løven, mens de trak den store brandslange efter sig. Meget langsomt kom de nærmere, nærmere og nærmere, og brandslangen krøb fremad som en vældig hugorm, længere og længere. Pludselig, lige bag løven, råbte en lille stemme. Goddag, glade løve. Det var Peter, dyrepasserens søn, der var på vej hjem fra skole. Han havde fået øje på løven og var straks kommet løbende. Den glade løve blev så usandsynligt glad over at træffe en ven, som ikke løb, men som ovenikøbet sagde goddag, at den glemte både brandslange og brandmænd. Og den fandt aldrig ud af, hvad de ville have gjort. For Peter kløede den i manken og sagde, kom her, glade løv, så kan vi to følges af tilbage til parken. Og så gik Peter og den glade løve tilbage til zoologisk have. Og brandmændene kørte bagefter dem i den røde brandbil. Og nu råbte folk til dem fra vinduer og altaner. Goddag! Og fra den dag fik den glade løve den lækreste mad, folk i byen kunne skaffe. Men åbnede man døren til løvehuset, havde den slet ikke lyst til at gå ud på besøg igen. Den ville meget hellere sidde i sin dejlige park. For på den anden side af voldgraven stod skolelærer Jensen og gamle fru Hansen og alle løvens andre gamle venner, og de hilste høfligt og venligt og sagde, Goddag! Men allergladest var den, når den så Peter gå gennem parken på vej hjem fra skole. Så lovrede den med halen af lut og glæde, for Peter blev ved med at være dens allerbedste ven. Herr cirkusdirektør Rondoni rejste rundt i hele Danmark med sit cirkus. Men ingen havde lyst til at se hans forestilling. Klovnerne og akrobaterne lavede deres numre for tomme bænke, så der var slet ingen, der klappede, når søløven blæste på trompet. Jeg elendige, klagede herr Rondoni en dag, da han netop havde rejst sit telt i en køn gammel by. Hvis jeg dog bare havde den glade løve fra den lille zoologiske have her i byen, den landskendte glade løve, som alle mennesker elsker at gå ind og hilse på, så ville der blive myldrende fuldt i mit cirkus hver eneste aften.
Og så kidnappede herr Rondoni den glade løve. En nat, da det ikke var måneskin, slap han ind i parken med et løvebur spændt bag på en bil. Kom så da, kom så da, kom så, kaldte han med sin mist indsmirrende stemme, da han havde åbnet døren til løvens hus. Den glade løve, som altid gerne ville træffe en virkelig ven, hoppede nok så fornøjet ind i buret. Og så var det sket med den. Næste dag var hele byen fortvivlet. På hvert eneste hjørne stod folk og talte om den sorg, der havde ramt dem. Hvor forfærdeligt! Ja, hvor er det forfærdeligt, sagde de. I den glade løves have sad Peter, dyrepasserens søn, på en bænk og græd. Min dejlige glade løve, kan den dog være henne? Hvor må den herre køre mig hen, sukkede den glade løve. Og jeg, som troede, det var en rar mand, hvor skal man dog se sig for? Herr Rondoni kørte helt ned til en havn, og der var mange store skibe med røg op ad skorstenen. Bilen stansede med et ryk, og døren til buret sprang op. Den glade løve skyndte sig ud og gemte sig i det første hul, den fik øje på. Hullet var kulsort. Det var lastrummet på et skib. Her gemte den sig bag en stor pakkekasse og lå og var meget forskrækket over alt det spektakel, der blev i lastrummet kort efter. Kæder og stålluer, klokker og maskiner. Skibet var begyndt at sejle. I mange dage rullede skibet på de høje bølger. Nede bag pakkassen i det sorte lastrum sad den glade løve og var meget ked af det og forfærdelig sulten. Bare jeg dog vidste, hvor jeg skal hen. Men den tog ikke våge sig ud af sit skjul. Tænk, hvis herr Rondoni også sad i lasten omme bag en anden pakkasse. Men endelig lagde skibet ind til en lille havneby i Afrika. Så snart lugen åbnedes, sprang den glade løve ud i det varme solskin. Den løb lige tværs gennem den travle by, løb og løb, indtil den kom ind i den mørke jungle. Her kunne herr Rondoni ikke finde den. Men om natten kom der liv i alle de vilde dyr. De brølede og jamrede og skreg og peb og hylede og snærrede, så den glade løve blev forskrækket en gang til og trykkede sig op mod et træ og prøvede at se ud som en ganske lille løve. Hvor er jeg dog langt væk fra min smukke park, sukkede den. Min dejlige, kølige park, hvor fårekyllingen og nattergalen sang så nydeligt. Og den kære Peter er sikkert også meget urolig for mig. Og løven vandrede rundt i junglen i lang tid. Der var varmt og vådt, som inde i en kedel. Den spiste ikke andet end larver og insekter. Men samtidig drømte den om alle de stege og store røde bøffer, der engang havde været dens daglige kost. I dag kom den ud på en slette og var lige ved at gå ud af sit gode skin af glæde, da den så en flok zebraer, som drak ved et vandhul. De ligner fuldstændig færdig med hjemme i haven. Ham, der trækker børnene rundt i en lille vogn om søndagen, tænkte den. De må kun sige mig, hvor man kan blive fodret, og hvordan jeg skal finde hjem til Danmark. Men zebraerne flygtede, så støvet stod om dem som en sky, så snart de så den sultne løve. Og løven gik videre i den bagende sol, træt, bedrøvet, sulten, tørstig og ganske overordentlig alene. Længere ude på sletten standsede den med løftet pote
ved synet af 5 giraffer, som stod inde mellem en klump træer. Har man dog set mage til store dyr, sagde den nervøst, for der var nemlig ingen giraffer hjemme i dens egen zoologiske have. Så høje ben og så lange halse. Jeg må endelig være forsigtig med dyr, jeg ikke kender. De kan godt være meget voldsomme. Jeg må vist hellere løbe min vej. Men girafferne kendte udmærket en løve, så da løven løb den ene vej, løb de den anden. Under flugten rendte løven lige ind i et næsehorn, der lå og snorkede på sletten. Det må de meget undskylde, sagde den. Det var ikke min mening at vække dem. Men det store og farlige dyr ville ikke høre på dens undskyldninger og gik lige til angreb med 2 sænkede næsehorn. Løven nåede lige at springe om bag et træ. Det nærsynede næsehorn troede, at træet var løven, og jo sit forreste horn ind i det. Og hornet sad fast som en mus i en fælde, så næsehornet ikke kunne flytte sig. Puh, Afrika er bestemt ikke et land for en løve, mente løven, og sagde farvel og gik sin vej. Endnu i nogen tid strejfede den om på lykker og fromme. Og til sidst lagde den sig bag nogle klipper for at sove og glemme sin sult. Om morgenen vågnede løven med et sæt og troede, der var jordskælv. Elefanter, råbte den. Store, flotte elefanter. Ligesom Tobi hjemme i haven. Ham, som børnene godt tør give vedeknopper med hånden. Juhu, skreg den. Juhu. Men disse elefanter brød sig åbenbart ikke om løver, for de kom farne imod den og så meget vrede og voldsomme ud. Heldigvis var klipperne der, og løven gemte sig bag den største af dem, indtil elefanterne var kommet til at tænke på noget andet. Jeg tror slet ikke, jeg får nogen venner i det her land, sukkede den. De dyr, der ikke render fra mig, render efter mig. Åh, hvem ved, om jeg nogensinde får mit smukke hvide hus at se igen, hvor min middag blev serveret på klokkeslæt, hvor sporene bragte nyheder inde fra byen, og hvor Peter besøgte mig hver eneste dag, når han kom fra skole. Og sådan gik den og var ked af det, da den fra det fjerne hørte lyden af en flok antiloper, som galopperede frem over sletten. De kom lige hen imod den, og den kunne se de spidse horn over det høje græs. Nej tak, jeg har fået nok af horn foreløbig, sagde den, og tænkte på næsehornet. Lad mig skynde mig hen et andet sted. Men antiloper løber hurtigere end trætte løver, så den måtte trykke sig dybere ned i græsset, til flokken var kommet forbi. Da den forsigtigt løftede hovedet igen, troede den ikke sine egne øjne. 2 løver, der nøjagtigt lignede den selv, kom springende efter antiloperne. Den råbte på dem, men de var allerede for langt borte. Så modigt fortsatte den sin ensomme vandring gennem det høje græs under den stejle hede sol. Den kunne dårligt nok slæbe sig længere, da den pludselig fik øje på en lejr med vogne og biler. Mennesker, råbte den. Mennesker! Rigtige venner og mad. Den kravlede langsomt hen mod lejren, for gå kunne den ikke mere. Lejren var tom, men en stor gryde hang og snurrede over ilden, fuld af vældige kødlunser, som flød rundt i en krydret sovs. Åh, hvor det duftede. Den tømte hele gryden med 3-4 drabelige slik. Derefter lagde den sig på en fældseng og faldt i søvn, mæt
og tilfreds. Da herr Larsen, den berømte dyrefotograf, kom tilbage til sin lejr, rakte han armene i vejret af bare forbavselse over, at der lå en løve og sov på hans seng. Men straks efter råbte han: Det er jo den glade løve, min gode gamle bekendt. Den har jeg fotograferet masser af gange hjemme i dens have. Hvilket eventyr! Først tog han et billede af den, mens den lå og sov. Så vækkede han den og tog et til. Og så omfavnede de hinanden, som om de havde været søskende. Nogle dage senere afsendte han et telegram, som gjorde alle folk i den glade løvesby meget, meget lykkelige. Kommer med første flyvemaskine. Stop. Glad løve medbringes. Stop. Larsen. Hele byen tog søndagstøjet på, da den skulle modtage den glade løve. Flagene smældede i blæsten, og der var guirlander og bånd spændt ud over gaden. Alle indbyggerne, musikkorpset og Peter var ude på flyvepladsen, da maskinen langsomt stansede. Et trefoldigt rive for den glade løve! Den løve! Hurra! Hurra! Endelig kunne Peter komme til at klappe sin løve igen. Så spacerede den glade løve hjem til sin park, i spidsen for et langt og gemytligt optog, og til tonerne af en festlig march. Og Larsen tog 53 tyve billeder af Peter og den glade løve, og forærede dem til bymuseet. Og der bevarede man dem som et smukt minde om den dejligste dag. Den dag, da den glade løve vendte hjem til sin by.